Vi fra Musikberiget vil gerne give jer endnu en lille musikalsk hilsen, og den får I selvfølgelig her. Og det er til alle jer, som vi normalt tager ud til og spiller for på de forskellige intensivafdelinger rundt omkring på landets sygehuse. Det er ikke muligt endnu, men I skal ikke snydes for vores dejlige musik, og I skal selvfølgelig bare nyde det i ordentlig afstand fra alle mennesker derhjemme. Men tag det tæt på jeres ører, for det kommer til at suse direkte i hjertet. Skoven bliver så sort. Nu er solen død, og dagen nået bort. Reven går derude, mor. Vi låser vores gang. Kom, sæt dig ved min pude, og syng en lille sang. Himlen er så stor, med klare stjerner på. Hvem mon tro der bor, hvor stjernen i det blå. Tror du, der er drenge, der kigger ned på mig? Og tror du, de har sengemor og sover ligesom jeg? Hvorfor bliver det nat, mor, med kold og bitter vind? De synger mig til.